Hvert år dør omkring 3.500 danskere uden familie eller venner omkring sig. Sådan behøver det ikke at være. Vågetjeneste Gribskov er en gruppe af frivillige, som står klar til at være til stede med nærvær og støtte i den allersidste tid. Alle kan benytte vågetjenesten, og du kan også selv være med til at gøre en forskel. Tilbyd dit nærvær. Ingen skal dø alene.